Vi har den her fjernbetjening her, som, hvor vi kan, har mulighed for os at lave nogle forskellige indstillinger. Hvor, hvis vi ønsker noget mere dagslys, så kommer det her. Det er meget forskelligt, hvordan folk de reagerer. Men jeg kan mærke, at når jeg har været nattevagt, så har det nogle konsekvenser. For mig i hvert fald. Jeg er meget lysfølsom om morgenen. Det betyder, at jeg skal have mine solbriller med på arbejde. Også her om vinteren. For hvis jeg ikke har det, så kan jeg godt... det kan jeg slet ikke overskue. At skulle komme ud, og det lyste udenfor. Men natbelysningen, den er jo så sådan her. Der er det væsentligt mere dæmpet. Ikke? Altså når natbelysningen er på, så er det som om, at mine øjne de slapper mere af. Det kan være med til at hjælpe, at jeg bedre kan sove, når jeg kommer hjem. Og skal ligge i min seng og sove. Og det kan være, det er i hvert fald også med til at så gøre, at hele skiften i vagter, det bliver lidt lettere.